det er sidste kamp, jeg skal spille for en klub, som betyder utrolig meget for mig, og som jeg har brugt en stor del af min karriere i. Det er jo sådan lidt ambivalent, fordi på den ene, man smiler lidt med det ene øje og græder lidt med det andet, ikke? Fordi at på mange måder så er det kulminationen på en del år i den stride trøje. Og på den anden side så er det lidt et sørgmodigt farvel, ikke? Men jeg tager det med et smil, og jeg er super stolt og glad for det, jeg har opnået. Og mandag, der går jeg med stolthed ud og repræsenterer trøjen endnu en gang og for sidste gang. Og ja, det bliver bare et stolt øjeblik. Jamen den sidste kamp, hvor vi ikke rigtig kan nå noget, og vi ikke rigtig har så meget at spille for, jamen den er stadig vigtig, fordi det er stadig noget med at sætte sit aftryk. For mig personligt er det noget med at ikke at vige for den spiller, jeg er. Og give alt, hvad jeg har. Det har jeg gjort i alle dage for OB. Været ukuelig i den mission for at være udtryksfuld og være agerig og være energifuld. Så det der er ikke nogen grund til at gå ned på nu. Den dag, jeg kommer til at sidde og kigge tilbage på min karriere, så kommer OB til at fylde alt. Det har været fantastisk at repræsentere OB, og jeg er glad for min tid. Det er at have spillet over 100 kampe for en klub af den her kaliber, det betyder rigtig, rigtig meget. Det gør det, både for mig og min familie. OB er en speciel klub af den årsag, at hele byen støtter op omkring klubben, hele Fyn støtter op omkring OB. Og jeg ved, at mange af dem, der står på stadion, det møder jeg også i min dagligdag, når jeg er ude i byen. Hvis jeg ikke vil mødes med ubehagelige tilrum, så har jeg fandme at tage arbejdshandskerne på og arbejde for klubben og for byen. Men jeg synes bestemt, de unge spillere, der er i truppen den dag i dag, de tager rigtig meget ansvar, de giver rigtig meget af sig selv, og det skal de bare blive ved med at gøre. Bedste eksempel er sidste kamp mod Lyngby med Hans Christian Bernard i interviewet efterfølgende, hvor han går ud og han går ikke så meget op i den personlighed, og han giver mere op i at give noget til forsvarsspillerne, midterforsvarerne, og sige, at de gjorde mit job nemt og sådan nogle ting. Og det synes jeg er høj klasse af en ung spiller. Jeg synes, vi har et fantastisk omklædningsrum, og at gå på banen og arbejde for sin sidemand og vide, at han giver alt, hvad han har for dig, det betyder noget helt specielt. Og så de interessenter, der er omkring klubben, og de mennesker, der er omkring klubben, er også nogle helt fantastiske individer, som jeg har haft det rigtig godt med at arbejde sammen med, og været rigtig glad for at gå op og ned af hver dag. Det betyder også en hel del. Jamen det, der er fans på stadion på mandag, det betyder en hel del. Det vil være en lille smule tomt at skulle forlade OB, uden at kunne sige tak til de fans, som har støttet mig og støttet drengene og støttet klubben i så mange år, og de kommer jo også til at støtte klubben i masser af år efterfølgende, og det gør jeg også selv, så altså på den måde så kommer det til at være forhåbentlig et godt farvel eller på gensyn, eller hvad man skal sige.